Ja, så er jeg på vej ud. Klokken er igen sådan cirka 4:15. Det er allerede godt lyst. Så ja, jeg tager ned sydover i dag. Så må det være. Så vil jeg ud og prøve herinde, der kommer alt for meget gang i de der horn. Vi må se, hvad dagen kan bringe her på min klasse 4, men jeg ved altså også godt, jeg har jo selv prøvet det på det her årstid og fået en, for mange år siden, en meget stor havre. Så jeg ved, de skal være her ind imellem. Nu får en værtsvæld gas, vi må se ad her senere. Der kan man høre falken i baggrunden. Der er en 3-4 stykker. De havde lige fået alle mågerne på vingerne, de var sgu godt nok sure. Så ja, jeg har mærket lidt. Det er fisk på vej hernede af. Men det er ikke rigtig bedre sådan til noget, ikke andet at være hen og trække i det. Så ja, det er bare dernede af at tutte lidt rundt. Så jeg ser den i morgenstund igen. Jeg elsker de her. Jeg er god om morgenen. Hold da. Ja, vi vil prøve at se. Derude. Ja. Hold da. Ja, tak. Jeg mærker den lige derinde, da jeg kastede ind. Så måtte den bare have den undervejs. Nå, må jeg prøve lidt derinde af igen. Ja, nu var det ikke længe før, så den sidder frem. Morgenstund har guld i mund. Kom så. Ej, der var ikke sådan noget.
forfærdeligt, man er helt skrækslagende over for det. Så er det bare sådan en monsterhavre, der bare febrilisk prøver på at tage flue. Jeg troede først, at fluen den tog noget her ind over revet. Ja, den tog selvfølgelig en fisk, det er godt klar. Men altså inden da.
Ja, der var en flot tyk fedt på halv meteren. Og den tog det. Det som jeg altid fisker med en guldfisk, som jeg sad og bandt i her i forgårs. Så ja. Lille fin fælde. Ja, tak. Ja, det var så dejligt. Det jeg sagde her. Hvad fanden sker der, Janis? Hvad er det, I gør? Skal du have en flad? Ja. Thank you.
catfisk igen. Hold kæft, mand. Det var helt crazy. Jamen, det var da helt vanvittigt. Ja, det er blevet til... Det er blevet til tre havre. Med... En, jeg har taget med hjem på... Ja, 1,2 og så 45. Den er godt nok flot. Og et par andre flotte, som jeg satte ud. Og... Ja, så er jeg overbevist om, den ene, det var en rødspæt, og den anden, det var en skrub, jeg fik. Så... Og et utal af hug. Jeg havde kontakt til flere havre dernede af. Og så et par vej heroppe af. Ja. Det kunne have været lige for flade åbenbart, og så nogle af de forbudte. Så jeg heldigvis ikke har fået nogen af igen i dag. Så alt i alt en rigtig fin, fin tur på kysten med tre havre i hånden. Så ja. Ja, det er sgu en flot fisk, det må jeg sige. Jeg fik den her 1,2. Jeg er spændt på at se, hvad der er i maven. Så der var sgu tre havre i hånden, og en skrubbe og en rødspæt og masser af hug. Så igen, en fantastisk dag. Vi vil lige se fartøjet her engang. Hvor er jeg bare glad for. For den flyder ind, så... Jamen, tak for den.